Ja, i nogle af hjørnerne. Det skal den heller ikke. Har du været oppe, Miklas? Ja. Prøv at se. Så går op der, og op der. Så kommer De har de samme støvler. Ja, det er de samme støvler. Så man bruger egentlig ikke ret meget rigtigt. Jeg holder fast. Au, satan. Hvad så? Slår du dig? Knæ op i en gren. Tyk gren. Man kan også gøre sådan. Så bare husk, når man går op og ned ad trappen, så passer man lige på. Den kan knække, Niklas. Knæk. Ja, man skal være lidt forsigtig, når man kravler den vej. Hvad? Marco, du skal engang bevæge med den der stige.